Janne Teller har arbejdet i kommunikationsafdelingen i 15 år. Hun er statistiker, selvom hun generelt har rigtig svært med tal. Jeg er rigtig god til at være kreativ med tal på en sjov og en spændende måde. Godmorgen. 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 Ja, godmorgen. Godmorgen. Det er sådan, at vi kom lidt i modvind. Fordi at der er nogle forskningsresultater, der viser, at heldagsskoler ikke er en god idé. Og vi har været ude og kommunikere det modsatte ud. Så det er den problemstilling, vi skal arbejde med i dag. Og jeg har lige inden, at vi begynder at snakke om det, så har jeg et lille klip, jeg gerne vil vise jer. Og inden vi ser klippet, er der nogen, der ved, hvor er Bjarne henne? Nej. Han gik sidste møde, der har vi ikke set ham. Derefter skriver dit eget ministerium, at TIMSS-rapporten konkluderer, at alt andet lige vil yderligere undervisningstid lede til bedre resultater for eleverne. Men de 3 danske forskere i gruppen bag rapporten, de har klart erklæret, at undersøgelsen viser, at antallet af undervisningstimer ikke er afgørende for elevernes præstationer. De modsiger simpelthen det, du sidder og siger, og det, I siger på ministeriets egen hjemmeside. Jamen, jeg er lidt forundret over det. Hvad gør vi her? Ja, men kunne vi ikke bare slynge en masse tal ud, og så også få KL til at gøre det samme, og så kan folk ikke hælde hovedet af i, hvad der er det rigtige, og hvad der er det forkerte? Det er en god idé. Det virker som regel. Jeg tænker, kunne vi ikke også bare få Antorini til at sige de samme floskler rigtig mange gange, sådan så folk bare til sidst tror på dem? Jo. Det er jo det, hun gør. Altså, der er jo også bare det smukke ved tal og statistikker og undersøgelser, at du kan altid finde en, som viser det, du gerne vil have den til. Og hvis ikke, så kan man bare tweake den en lille smule. Altså, det er jo set før. Okay. Altså, vi kan jo også finde en gammel undersøgelse og bruge den. Ligesom vi gjorde med den gamle PISA-undersøgelse. Kan I ikke huske det? Som jo viste, at vi ligger langt nede i læsning, og i virkeligheden ligger vi nummer 5. Det er en god idé. Det har ændret rigtig godt. Jeg har faktisk Vi når ikke mere i denne omgang. Følg med næste uge, når kommunikationsafdelingen står over for et vanskeligt spil.